Velkommen til en byvandring i Vejgaard her søndag den 26. november 2006. Jeg hedder Anders Jacobsen og er til daglig privatkundechef i Spar Nord her i Vejgaard. Via Spar Nord-fonden har Bankrådet i Vejgaard doneret et beløb til Vejgaard Lokalhistoriske Forening med det formål at optage en byvandring i Vejgaard og udgive den på DVD. Til at fortælle om Vejgaards historie har vi formand for såvel Vejgaard Lokalhistoriske Forening som Vejgaard Samråd, tidligere frisørmester Kai Nørgaard Pedersen, samt næstformand i Vejgaard Lokalhistoriske Forening, tidligere herreekviperingshandler Svend A. Svendsen. Såvel Kai som Svend er født, opvokset og har drevet forretning i Vejgaard. De har samtidig været en betydningsfuld del af foreningslivet i Vejgaard via mange bestyrelsesposter i forskellige foreninger. Så det er to meget kompetente fortællere, vi har. Hermed giver ordet til dig, Kai. Ja, på foreningens vegne, så er Svend og mig jo glade ved, at vi får mulighed for at kan optage den her DVD, så vores efterkommere kan se, hvordan Vejgaard så en gang. Så det takker vi Spar Nord for. Vi står her på hjørnet af Vejgaard Møllevej og Hadsundvej, uden for indgangen til Spar Nord. Her blev den 15. maj 1923 åbnet et apotek, Vejgaard Apotek. Den første apoteker var Kant Farm, Hans Christian Anker Kløkker. Op på første salen var det lægepraksis, det var dengang amtslæge Bangslev, senere Hans Andersen, og i dag er det sønnen Nikolaj Andersen og Anders Urenfeldt. I 1942 overtog apoteker H.T. Rasmussen apoteket, men da han var meget mådeholden mand, flyttede han apoteket til Hadsundvej i 1943 for at spare. Der gav noget mere overskud. Og så kom Sparekassen i stedet for. I 1947 kom apoteker i Egestad, og i 62 apoteker Læsø. Så i 1966 så var der kommet en meget driftig apoteker, Henry Jensen, og han flyttede så apoteket hen i nummer 33 på Sundvej for at få mere plads. Det nye apotek åbnede den 17. maj 1974, og i 1982 overtog den nuværende apoteker Ole Bak apoteket. Og han har lige haft 25 års jubilæum som apoteker her i Vejgaard. Så går vi lidt ned ad Hadsundvej og står nede ude for Kinografen. Det var cykelgrosserer Odgaard, der byggede Vejgaard Biograf, også kaldt Kinografen, eller Stallen, som den også hed i folkemunde. Den åbnede den 10. juli 1924. Odgaard han ville også gerne have opført et hotel ved siden af, men det turde han ikke, for han kunne ikke få spiritusbevilling. Der havde man en meget fanatisk afholdsbevægelse i Nørre Kommune, hvor Vejgaard hørte under, så derfor kunne man ikke få en spiritusbevilling, og så turde han simpelthen ikke bygge hotel. I 1962 overtog John Thybo Nielsen biografen, og i 1969 Gunnar Skadelund. Men i 1977 blev den lukket. Den kunne ikke rigtig gå mere. I stedet blev der møbel- og tæppehandel, og i dag er det Blockbuster med DVD og videoudlejning. Og op på første sal er der bygge lejligheder. Hadsundvej. Ejendommene på Hadsundvejs ulige side stammer fra 1880 til 1890. På begge sider fra Nørre Møllevej til Karl Detlersgade var der frodigt forretningsliv i 30'erne og 40'erne. Der var 2 bagere, 3 slagtere, der var 2 mælkeudsalg, en skrogbutik, en møbelforretning, 2 isenkræmmere, 2 kiosker, 2 urmager, 1 vaskeri, 3 damebutikker, 2 med herretøj, 1 med sko, en træhandel, broderi, legetøj, elforretning, der var cykler, der var cigarbutik, der var 2 skomager, der var 2 frugt og grønt, der var posthus, 2 pengeinstitutter, ostebutik, fiskehandel, radio, 2 damefrisører og 1 herrefrisør, 2 købmænd, biograf og farvehandel. Dette er efter min hukommelse. Hadsundvej 12-14 er opført af tømmerhandler Christian Plovmand omkring 1930. Nummer 10 er elinstallatør Holger Madsen på et lidt senere tidspunkt. Den store ejendom 6-8 er opført af isenkræmmer Jens M. Jensen fra Aalborg på samme tid. Nummer 4 er tømmermester Estrup, men en del før formentlig i 90'erne. Min far, S.P. Svendsen, vendte tilbage til Hadsundvej 13, der var hans gamle barndomshjem, og købte den sammen med min mor i 1924 for 14.750 kroner. De gamle huse, hvor møbelpolster Frødi Hansen og Kahytten
har til huse, er resten af en række huse, der blev opført i Murermester Albertsens have, som den kaldtes, af Murermester Albertsen. Materialerne var nedbrydningsmaterialer fra nedbrudte huse i Aalborg. Bag ved disse huse, nummer 7, 9, 11 og 13, lå der først Bunderup Cementstøberi. Senere i slutningen af 30'erne blev den nuværende bygning opført af fru Tivoli Ejer Thomsen, der sammen med sin søn Alex Thomsen drev Thomsens Tivoli. Huset og grunden blev brugt til vinterkvarter for Tivoli med mange spændende mennesker og beboelsesvogne. På Hadsundvej 7 er der i 1992 opført ældrevenlige boliger, som pynter en del på kvarteret. Café Frederiksberg, som var beliggende i nabokommunen Aalborg, blev ikke alene på grund af sin strategiske beliggenhed, men også ved sin gode betjening og hygge modtage med stor begejstring af den mandlige del af det tørlagte Vejgaards borgere. Frederiksberg åbnede sine døre første gang den 17. juli år 1900. Om det var snedigt udtænkt af grundlæggeren hr. Villadsen eller blot tilfældighedernes spil, så var og bliver placeringen genial, i hvert fald for Vejgaards beboere. Frederiksberg har gennem årene været et skattet tilholdssted for klubfolk og andre godtfolk, der trængte til et stille sted, hvor nye planer og strategier kunne udtænkes. I forbindelse med etableringen var der også anlagt kejlebaner, der måtte vige, da den nuværende ejer Claus Holms forældre, Maren og Åge Holm, udvidede det meget veldrevne etablissement med et smukt og meget velbesøgt selskabslokale. Om disse kejlebaner kan jeg fortælle en lille tildragelse om min far, Søren Peter Svendsen. Jeg formoder, det var i 1902-3. Min farfar, der var urmager, kom til Vejgaard i ca. 1890 og nedsatte sig på Hadsundvej 13 med sin familie og sin butik. Hver onsdag kom komierne fra Brodersens Kaffekompagni ved stranden i Aalborg med drosje til Frederiksberg for at vælte kejler. Søren var fast kejlerejser for selskabet, og når en af komierne væltede 8 om kejseren, ja, så var der øl til rejseren. Dette kunne medføre, at unge Svendsen stille forsvandt op ad bagtrappen i nummer 13, for at urmageren ikke skulle ane uråd. Ellers var klokken nok faldet i slag. Senere kom familien Holmsgaard til ledelsen, og i den periode var der en tjener med navn Pisen. Han var lille af vækst, meget hjulbene og bar bowlerhat, utrolig venlig og afholdt af alle. Vi står nu på hjørnet af Hadsundvej og Kari Etlersgade. Det var her i Elers. De startede med et andenklasses kødudsalg på Hadsundvej nummer 1, som det hed dengang, den 15. februar 1931. I 1937 blev det til første klasses, og i 1944 fik man fabrikken bygget i Kari Etlersgade. Ved 50-års jubilæet i 1981 var der 50 ansatte og en omsætning på 16 millioner. I 1989 solgtes fabrikken, og den blev lukket i 93. Henrik Elers var chef, og i samarbejde med et par brødre drev han fabrikken i mange, mange år. På grunden i dag er der opført boligbyggeri. Lundbysgade. Vi står her på gammel aktiv Vejgaard jord. Det hele startede i 1925, samme år som Vejgaard Boldklub af 1925 blev stiftet. Vognmand Jens Lundby og hans hustru Marie skænkede hele området til aktivitet for børn og unge, og det må man sige er sket fyldest. Der blev i de følgende år etableret fodboldbaner og tennisbaner i hullet, som det populært kaldtes. Oprindeligt var her grusgrav. Nogle af de, der var unge dengang, bor nu på plejehjemmet. VB byggede her et klubhus. Der blev afholdt idrætsuger hvert år med mange spændende indslag. Vejgaard Vandværk blev etableret i 1894. Pumpestationen er beliggende i dette område. De gamle maskiner er utrolig velholdte og i funktionsdygtig stand. Pumpestationen er et besøg værd. Nu betjener man sig af eldrift. I 2006 blev vandet i Vejgaard kåret som Danmarks bedste. Stadion flyttede over på den anden side af Østersundbyvej. Sahara blev stedet kaldt, og i 1958 flyttede VB over i det nye klubhus, for senere at tage det nye store anlæg på Sofievej i brug. Det gamle klubhus blev overtaget af atletklubben Thor, hvor der nu blandt andet er fitnesscenter. Plejehjemmet.
I 1983 opførte Aalborg Kommune plejehjem sammen med de ældrevenlige boliger. Det var en utrolig populær beslutning. Rolige omgivelser, smukt beliggende og i rimelig afstand til kvarterets butikker for de mobile. Som en lille kuriositet kan jeg fortælle, at der først i Lundbysgade i 1930 boede en slagtermester, der hed Dittmer. Han havde tarmrenseri ud mod den lille gyde, der går bag om Lundbysgade til tennisbanerne, nu til plejehjemmet. Vi går nu ud fra plejehjemmet i Lundby Center og kommer forbi huset her til højre, og det var den gamle skofabrik, hvor fabrikant Christian Larsen havde sin skofabrik i mange år. Omkring 1990 blev bygningen omdannet til ældrevenlige boliger, og i villaen bor stadigvæk fru Larsen, som har fået lov til at blive boende der, efter den blev indrettet til ældrevenlige boliger. Vi kommer så længere op mod Vejgaard Kirke, op på Kirkevej. Vejgaard Kirke blev indviet den 18. december 1904. Kirken er siden blevet udvidet af 2 gange. Første gang i 1940, der var prisen 18.000. Anden gang i 67, og der var prisen helt op på 456.000. I nyere tid er der kommet et sognehus og et kapel til. I starten var det sognepræsten fra Nørretranders Barfod, der stod for de kirkelige handlinger, men ved sogneudskillelsen i 1924 fortsatte kaldskapellan Otto Holmsgaard som sognepræst. I 1932 kom pastor Travlsen, og i 1951 var det sognepræst Svend Åge Odborg. I dag er det Jørgen Schmidt, der er sognepræst, og han bor i den smukke præstebolig, der er blevet opført i 1909. Vi går så lidt ned ad Vejgaard Kirkevej og kommer forbi Varbergs villa. Det vil sige, det var Torkel Varberg lægen, men det er hans nye villa. For den gamle, den blev den 22. marts 1945 sprængt i luften af tyskerne, da de fandt ud af, at Varberg huserede sabotører og opbevarede radiotelefoner. Senere flyttede han til lægehus i Heimdalsgade i 1974, da det var nyt dernede. Læge Willumsen har så senere overtaget hans praksis, og det var i 1978. Vejgaard Mælkeforsyning. Mælkeforsyningen i Vejgaard blev etableret i 1911 på Hadsundvej 26, formentlig i bygningerne til højre efter porten bag rækværket. Flyttede så til Nørretrandersvej 8, hvor mange endnu kan huske det. Senere blev mejeriet nedlagt og brugt til frysehus. Det var før hjemmefryserens tid. Når der kom kød og flæsk til huset, blev det pakket godt ind i brun papir med en kraftig snor omkring, tydeligt mærke med navn og afleveret til Laurits, der med kyndig hånd overtog opbevaring. Ja, alle kendte Laurits på den tid. Senere blev mejeriet revet ned, og mejeridirektør Mortensen opførte en flot villa mod Nørretrandersvej. Det gamle mejerihusal blev solgt fra og er nu bolig for familien Lyngby. På selve mejeritomten er der nu Vejgaard Lægehus med flere forskellige klinikker. Så er vi på vej ned igennem det, der engang blev kaldt Rådhushaven. Vi går fra Nørretrandersvej ned på bagsiden af biblioteket, det nuværende. Her lå det gamle folkebibliotek, der blev bygget i 1927. Og det var bibliotek indtil der blev plads i Rådhuset, der efter sammenlægningen med Aalborg blev brugt som kommunekontor. Mange husker endnu både Åge Thon og Gudrun Christiansen, der sad i det gamle socialkontor og kommunekontor. Senere overtog så Civilforsvaret den gamle biblioteksbygning. Og de var der til en gang i 1973, da bygningen blev nedrevet for at give plads til det nye posthus, Handelsbanken og apoteket. Hvor hovedbiblioteket er i dag, var den gamle Vejgaardens hovedbygninger, som var kommunekontor fra 1917 for Nørretranders Kommune, og fungerede som sådan indtil 1940, da bygningen blev nedrevet. I dag, som før omtalt, har vi så den nye Vejgaard Bibliotek. Bygningen blev indviet som rådhus i 1942 for Nørretranders Kommune, og efter kommunesammenlægningen havde skoledirektøren tilholdssted, men i dag er der kun bibliotek der. Så kommer vi lidt længere op ad Hadsundvej. Der ligger Lindehuset. Det var her familien Lundsgaard, de boede. J.C. Lundsgaard blev kaldt Vejgaards grundlægger. Han udstykkede grunde i 1896, og mange af de huse omkring er blevet bygget på de grunde. Lindehuset blev til Vejgaard politistation i 1947 og fungerede som sådan til en gang midt i 60'erne. Det var Georg Jensen, der var Vejgaards politimester, som vi kaldte ham. Han var vist godt nok kun overbetjent. Og af andre var der den store Torvald Olsen og Børge Dahl. Derfor har man kun haft landbetjente i Vejgaard. Den første, det var Andreas Sandvej i 1893, men allerede i 1994 kom Ivar Graver. I 1919 kom Theodor Andersen. I
I baghuset plejer jeg at fortælle, at der var fængsel, men det kan godt være, det er bare noget, jeg har hørt. Men det er jo ligesom, det kunne godt ligne sådan et. I dag er det kommunen, der har haft huset, men har solgt det til privat. Lige overfor på hjørnet ved Odinsgade og Hadsundvej ligger i dag Vejgaardkronen. Men der, hvor kronen har til huse siden 1974, startede man helt tilbage i 1884 en vinterskole i bagbygningen. Derfør måtte børnene gå i skole i Nørretrans om sommeren. Det var tømmerhandler Plovmand, der havde bygget Villa Firkløver, som den hed. Året efter i 1885 fik man sådan en helårsskole. I mange år havde bademester Johannes Fosgrav bageri og bolig i huset. Odinsgade, i gamle tid før kommunesammenlægningen Nørregade, en rigtig gammel, hyggelig og ægte Vejgaardgade. På hjørnet af Hadsundvej Odinsgade, hvor Aldi i september 1989 blev etableret, var der i gamle tid en isengræmmer. Hans navn var Alstrøm. Senere var der på stedet forskellige manufakturforretninger, garn med mere. Ved siden af var der en lav bazarbygning, hvor der var damer- og herrefrisører. På højre side af gaden var Vejgaard Tømmerhandel med store trælager og hvad der nu hører til byggeri. Tømmerhandleren hed Plovmand. Han byggede flere store ejendomme i Vejgaard. Firmaet blev videreført af hans søn Karl Johan Plovmand. Firmaet blev solgt til snedkerfirmaet K.S. Nielsen og Sønner, som var der i mange år. De er nu flyttet til Aalborg Øst. Plovmands villa er der endnu. På grunden er nu Odinsgården, et stort kompleks af ældrevenlige boliger. I Odinsgade havde Børge Meinke og hans hustru Anne Vejgaard renseri. Jeg husker endnu duften af rensemaskinerne og den varme damp. Hvor der nu er boligblokke, der blev opført i 40'erne, var der før gartneri. Gartneren hed Karl Christensen, og hans radiser var verdensberømte, i hvert fald i Nordjylland. De hed Karls radiser. Garver Vinter. Navnet Vinter er uløseligt knyttet til Vejgaards opvækst. Garveriet Odinsgade 5 var en af de første virksomheder, der startede i Vejgaard. Året var 1878, og hvorfor så netop lige her? Jo, til gavnen kræves der vand. Der kræves meget vand. Mariendalsbækken, der var et åbent vandløb, løb ikke langt herfra. Vinterslægten kom fra Hals. Stifteren hed Peder Vinter. Hans efterfølger hed Gregers Vinter, der drev garveriet i cirka 10 år, hvorefter Emil Vinter overtog garveriet, der nu var flyttet til Søndergade, nu Thorsgade i 1893. Emil Vinter drev garveriet indtil 1918, hvorefter han etablerede en læderhandel på Nørretrandersvej 5. Emil Vinters søn Simon har med stor velvilje været med til at fortælle familiehistorien, og jeg har den glæde at kende ham. Emil Vinter blev, da spørgsmålet om almindelig begravelse kontra ligbrænding på det tidspunkt, spurgt om hans mening om spørgsmålet. Han grundede over det en tid og svarede så, jeg tror, jeg vil begraves som af plager. Som før omtalt byggede man i 1885 en ny skolebygning i selve Skolegade, i dag Skolegade nummer 8. Der var 32 elever i yngste klasse og 35 i ældste klasse. Den var i brug op til 1910. I 1892 var der for lidt plads, så man opførte Skolegade 9. Og på det tidspunkt var Lærer Stær enelærer med 44 elever i ældste og 79 i yngste klasse. Denne bygning den fungerer til 1900. Der kom senere en møbelhandel, Iversen, som var 2 generationer, indtil den blev lukket også. Der blev for lidt plads i de 2 bygninger i Skolegade, derfor blev der nu opført en ny skole i Nørregade, som den hed dengang Odinsgade i dag. Den blev indviet den 8. januar 1900. Der var næsten 400 elever. I 1911 opførte man yderligere en tilbygning samt en gymnastiksal. I 1926 var elevtallet vokset til 1022 fordelt på 31 klasser og 23 lærere. Så man var nødt til at bygge en ny skole, og det blev Vejgaard Øster Skole i 1927. Og der blev der på en gang flyttet 451 elever og 11 klasser til denne skole. Overlærer Stær har været med i alle disse år, men stoppede så i 1933. Derefter kom Bertel Christensen, kong Bertel, som han blev kaldt til uge, og han var med til 1940. Derefter Jens Ejner Jensen til 58, og så Niels Peter Engelbrechtsen til 1970. I 1964 og 66 blev skolen yderligere udbygget, og i 70 der fik vi så Christen Greve som ny skoleinstruktør,
og han var der til skolen blev nedlagt i 1986. Under krigen havde tyskerne beslaglagt Vestre Skole, og man flyttede alle eleverne over til Øster Skole. Den blev udnyttet til bristepunktet. Øster Skoles egne elever gik i skole om formiddagen, og Vestre Skoles elever om eftermiddagen. Så om vinteren, når de to hold de mødtes på Nørretransvej, så fløj det tværs over Nørretransvej med sneboller fra den ene side af gaden til den anden. Da skolen blev nedlagt, overtog Socialpædagogisk Seminar i bygningerne, og de har været her til 2006, hvor de nu skal flytte derfra, så bygningerne er sat til salg. Logen Astra, eller Lyse som den kaldtes. I min barndom var det spændende at komme til underholdningsaftener i Lyset, som vi kaldte dette lille forsamlingshus. Her var der ofte optræden musik og sketches, som var det store nummer på det tidspunkt der. Blandt andet husker jeg en glimrende hypnotisør. Hans navn var Tellefsen, og han boede på Hadsundvej 43. Hvad han kunne få folk til at gøre under hypnose var helt ufatteligt. På hjørnet af Nørregade og Petersborgvej var der en god købmand i min barndom. Han var meget velassorteret i lakrids. Formentlig var han meget selv glad for lakrids. Han hed købmand Olesen. Petersborgvej er ligesom Nørregade, nu Odinsgade, en af de helt gamle vejgårdgader. Der var omkring 1902-4 et etablissement, som blev kaldt Sutten, vel nærmest en slags smugkro der. Min far, Søren Peter Svendsen, deltog som andre unge i det muntre aftenliv. Han mødte en aften i 14-15-årsalderen sin skolelærer på Sutten. De hilste pænt på hinanden og forlod begge lokale. Episoden blev aldrig omtalt. Der har for få år siden været forsøgt at genopleve Sutten på Petersborgvej, men det lykkedes ikke. Vi er nu kommet ned i bunden af Petersborgvej, ud fra Petersvej 3 og 5, og det var der Vejgaard Gasværk, det blev opført i 1908, og det var i brug helt op til 1951, hvor Aalborg Kommune overtog leverancen af gas til Vejgaard. Bygningen blev revet ned i 74 for at give plads til den nye socialforvaltning. Herunder en del forskellige funktioner. Socialforvaltningen, Komter, Dreisler og Brugsen blev så bygget senere og stod færdig i 82. Senere er det så også kommet Nørresundby Bank. Vejgaard Mølle eller Kersholm Mølle. Navnet Kersholm kommer af det areal, der blev kaldt Kersholmjordene, som bestod af ca. 18 tønder land af Sundgårdsholms mark, der var beliggende mellem Hadsundvej, Odinsgade og Aalborg Byskel. Netop lige her lå i det 18. århundrede Vejgaardhuset, Rebslagerhuset, Væverhusene og så Kersholm Mølle. Det lavtliggende område blev gennemstrømmet af Mariendalsbækken, som kom fra området ved Sundgårdsholm. Man ville vide, at de gamle herrer på Sundgårdsholm brugte vandet til fiskedamme. Bækken er for længst lagt i kloak. Det var for øvrigt samme bæk, der leverede vand til vinterskarveri i Odensgade. Møllen blev bygget omkring 1800 af T.H. Adler og har formentlig været mølle for Vejgården. Om møllen på et tidspunkt er brændt ned, står hen i det uvisse. Møllens ejer, tømmermester V. Estrup, fortæller omkring 1940, at møllen blev bragt hertil fra Nibeegnen. Indtil 1920 blev den brugt som mølle, og fra 1876 til 1920 var den i Estrup-slægtens eje. Estrup var tømmermester i Vejgaard, men slægten er nu flyttet herfra. En søn, Per Estrup, er flyttet til Norge. Senere havde korngrosserer Torndal den. Han solgte den til isenkramgrosserer C. Johannesen, der i 1947 lod den nedbryde og opførte bygningen, der nu blev til Møllevej 5. Her drev han sin grossistforretning og blev senere afløst af Høj Køkkener, der var her til 2006. Når man før i tiden afregnede for at få kornet malet, var det yderst sjældent, at det foregik med kontanter. Nej, mølleren toldede. Det vil sige, at for hver skæppe han malede, toldede man en potte. Det kaldtes en toldpot med et bestemt mål. Mange beskyldte mølleren for at snyde, og man sagde, at det eneste ærlige ved mølleren var hans tommelfinger, fordi den stak ned i toldkoppen og fyldte op, når han toldede. Det var på den tid almindeligt, at man ventede i møllestuen, mens kornet blev malet, og der var lejlighed til at få både øl og brændevin. Estrup fortæller en historie om, at der var kunder i møllestuen, og lystigheden var stor.
Hver gang en af kunderne fik en dram, åbnede mølleren en lem ud til møllen, kaldte på pildrengen, det vil sige lærlingen, og sagde Jan til. Det var en aftale mellem mølleren og drengen, at for hver gang en af kunderne fik en dram, så skulle der toldes en gang til, og så var snapsene betalt. Indtil 1940 kunne man se en indskrift på en af indervæggene i møllen. Kari Detler vejer 152 pund. Forfatteren Kari Detler, der blandt andet skrev Gyngehøvdingen, hvis virkelige navn var Karl Brugsbøl, tilbragte ofte sine ferier i Vejgaard. Hvor ejendommen Hadsundvej 1-3 ligger, lå engang en gård kaldet Tårnstedet. Den ejedes af hofmesterinde Schultz, hvis datter var gift med Kari Detler. Det var almindeligt, at man blev vejet i møllen på den skode vægte. Når pigerne kom i møllen for at blive vejet, var prisen som oftest et kys. Vejgaard Afholdshjem blev opført i 1893 af smedemester Christian Hansen, som også opførte Smedens Hjørne, som mange af os endnu husker. Familien Poulsens navn er uløseligt tilknyttet Vejgaard Afholdshjem. Familien regerede her fra 1924 til 1940. Hjemmet var højst respekteret og var tilholdssted for næsten alle foreningerne i Vejgaard. I en annonce fra 1924 ser man, at prisen på pension i en uge var 20 kroner. Salen, hvor der også var scene, var også tilholdssted for de meget kendte Vejgaard-dilettanter, hvor auktionsholder Henriksen som oftest var første elsker. Der var danseskoler om aftenen, og jeg har trådt mine første dansesko i lokalet. Lokalerne opvarmedes af nogle kæmpe store runde kakkelovne. Under krigen var der garnison på hotellet. Jeg husker et kontingent af østrigske elbejæger. Det var ganske unge mænd, og vi børn fra kvarteret gik ud og ind af vagten og var ind på belægningsturene næsten som vi var hjemme. Vi lærte en del tysk og blev venner med soldaterne. Disse soldater blev med deres køretøjer udskibet med troppetransportskibet Vuri til Norge. Vuri blev minesprængt ved Halsbare, og alle omkom. Det var mit første møde med krigens gru. I 1940 overtog kommunen Afholdshjemmet, og det blev revet ned i 1962 for at give plads til Vejgaardhallen. En æra var forbi. Så vi går op på Vejgaard Torv og står nu ud foran Vejgaardhallen. Den blev indviet i september 1962, og endelig fik Vejgaard et nyt godt samlingssted. Hallen blev opført på initiativ af flere foreninger i Vejgaard. En af de ivrigste initiativtagere var trikotagehandler Peter Nielsen. Grunden blev stillet til rådighed af kommunen. Dens værdi var dengang 47.000, og foreningerne skulle selv skaffe 50.000. Det blev senere helt op til 80.000, de skulle skaffe. Håndværkerudgifterne blev sat til 600.000 og omkostninger til 150.000. Vejgaardhallen fremtræder i dag lys og særdeles velholdt. Belægningsprocenten er meget, meget høj. Familien Hansen har været med siden starten, først faren og nu anden generation, Frede Hansen og Conny, hans kone. De bidrager til den høje standard, hvad angår drift og det rent kulinariske. Smedens Hjørne, som lå på hjørnet af Hadsundvej og Vejgaard Møllevej, der hvor nu Vejgaard Torvs nye bygninger er bygget. Smedens hus blev opført af smedemester Christian Hansen i 1879. Senere overtog den gamle smedemester Mathisen og senere sønnen Frode Mathisen det. Det blev revet ned omkring 1960 for at give plads til Vejgaard Torv. Det var også på dette hjørne, ud mod Hadsundvej, den populære pølseforhandler Kai Vad havde sin vogn. På bygningen, der vendte ud mod Hadsundvej, havde VB sine boldkasser, så de fleste drenge i Vejgaard skulle på et eller andet tidspunkt ned og se, hvad hold de skulle spille på, og hvor de skulle spille hen. Og så var det jo nemt at komme hen til pølsemanden. Gartneris havde også sin grønforretning, helt op i det sidste hjørne op mod Hadsundvej 24. Men han kom så senere ned og fik butik på Vejgaard Torv, der hvor i dag Foto Leo er. Vejgaard Torv blev som sagt etableret i 1960-61. Dreisler var startet på Vejgaard Torv, men flyttede til bymidten i 81. Så kom AC Radio i lokalet på Torv. Så flyttede Vejgaard Foto ind, da AC flyttede ind og havde kun den ene butik inde på boulevarden. Men solgte kort efter til materialisten, der kom fra mindre lokale i den samme bygning. Herefter kom Vejgaard Smykker og Ure dertil. Udover disse har det været bager, bilværksted i den store bygning, der nu huser Home, var
P&P og Vejgaard Foto, og i tidens løb været fiskeforretning, osteforretning, radio-tv, malervarer og frugt og grønt samt provinsbank.